Vi har om menneskesyn og menneskerettigheder. Spanierne kommer til Amerika og møder indianerne. De spredte mange sygdomme og massakrerede dem på den mest brutale måde. De så indianerne som uintelligente dyr og følte derfor, at de var herre over dem. De byggede mange plantager og kolonier, hvor man udnyttede indianerne som slaver og havde på den måde kontrol over dem. Las Casas startede med at være plantageejer, men efter noget tid gik det op for ham, hvor dårligt indianerne blev behandlet, og begyndte derfor at kæmpe for indianernes rettigheder og deres frihed. Han fik derfor fjender, hvilket var spanierne, som tjente godt på plantagerne og slaverne i det hele taget. Men primært en mand var dybt imod Las Casas, og det var Sepulveda. Sepulveda så indianerne som dyr, og mente derfor ikke, at de skulle have rettigheder. Det ledte til en masse skænderier mellem de to, og endte til sidst i en retssag, hvor de la Vega, som var højesteretsdommer, skulle vurdere deres argumenter. Retssagen sluttede aldrig, og begge parter mente derfor, at de havde vundet. Til vores synkrone spørgsmål har vi valgt, hvordan var spaniernes syn på indianerne i starten af 1500-tallet. Mange spaniere havde det syn på indianerne, at de var dyr, og de skulle leve under spaniernes herredømme. Et eksempel på dette er i kilde 26, linje 1-5, hvor Sepulveda blandt andet argumenterer for, at indianere er barbariske, ikke uddannede i skriftlighed og regeringskunsten. Derfor må de, som i naturen har lært os, styre sig andres vilje. Las Casas var imod Sepulvedas holdning og menneskelig syn på indianerne. Las Casas siger i kilde 23, linje 19-24, der findes ikke ord eller menneskelig flid og omhu, som ville kunne beskrive de grusomme og blodige rædselsgerninger, som samtidig er begået mange forskellige steder af disse fjender af menneskeheden. Vi har lavet et diakronspørgsmål, som lyder: Er Las Casas syn på indianerne blevet realiseret? Las Casas kæmpede for indianernes rettigheder, og vi mener, at det i dag er blevet realiseret. Det første store skridt det blev taget i form af menneskerettighederne i 1789 under den franske revolution. Og det blev så gentaget i omskrevet og gennemarbejdet form af FN i 1948. FN lavede en såkaldt menneskerettighedserklæring, og den blev inddelt i nogle forskellige artikler, og de skulle så overholdes, ellers blev det strafbart. I kilde 28 er de 5 første artikler skrevet ned, og de indeholder alle sammen noget vedrørende menneskerettighederne. Eksempel i artikel 3, hvor der bliver skrevet således: enhver ret til liv, frihed og personlig sikkerhed. Og i artikel 4, som lyder: ingen må holdes i slaveri eller trældom. Slaveri og slavehandel under alle former skal være forbudt. Med denne menneskerettighedserklæring FN er Las Casas syn på indianerne blevet realiseret. Ja, vi har så lige noget kildekritik, og det er i kilde 25, hvor de la Vega han bruger mange negative konnotationer, da han skal forklare Sepulvedas meninger vedrørende indianerne. Han bruger for eksempel skamløst, og her mener vi, at det godt kunne antyde, at han holdt lidt mere med Las Casas end Sepulveda i denne sag vedrørende indianernes rettigheder. Og da han gør det, derfor mener vi, at kilden kan virke upålidelig, fordi at de la Vega han burde have en mere objektiv holdning til de tos argumenter, men det har han ikke.